Ja. Og musik, hvordan det har påvirket mit liv. Som sagt, så er mine forældre, eller ikke som sagt, men mine forældre er begge to sanger, og vi har altid hørt rigtig meget musik. Og jeg har altid brugt det som et sted, hvor jeg kunne finde ro, og som kunne give mig glæde. Og så tror jeg også som kristen, at Gud også er i musikken, og at jeg bruger det også som kristen selvfølgelig i forhold til at glædes ved Gud. Og ja, altså igen, så tror jeg, det er en del af livet. Det er meningen, at vi skal have musikken og bruge musikken og glædes ved musikken. Hej, jeg hedder Maja, og jeg er mor til en pige i 0. klasse og en pige i 3. klasse. Jeg tror, at musik er ånd og stemninger, og jeg tror, at det er med til at stimulere hjernen rigtig meget på en rigtig god og sund måde. Jeg kan slet ikke forestille mig en verden uden musik. Den vil være meget trist og ensom, kan man sige, på en eller anden måde. Jeg tror, at musik har rigtig god indflydelse på børns udvikling og trivsel. Jeg tror, at den er med til at hjælpe dem til at fokusere, og jeg tror også, at hjernen bliver stimuleret, som sagt, i allerhøjeste grad, så de bliver bedre til at lære. Og i forhold til min familie betyder det også rigtig meget. Vi synger og spiller lidt på klaver og hører også musik rigtig meget hver dag. Og så synger vi for eksempel i forbindelse med aftensmåltid typisk en bordbøn. Og så hører vi altså rigtig meget musik, også sammen med børnene. Og musik, hvordan det har påvirket mit liv. Som sagt, så er mine forældre, eller ikke som sagt, men mine forældre er begge to sanger, og vi har altid hørt rigtig meget musik. Og jeg har altid brugt det som et sted, hvor jeg kunne finde ro,